rigtig hjertelig tillykke på vegne af Dansk Planteværn, så rigtig hjertelig tillykke til jer med jeres 10 års jubilæum. Og så vil jeg også sige rigtig, rigtig mange tak, fordi I nu har inviteret mig i dag til at komme og sige noget om dialog med samfundet. Og hvem er jeg? Jeg hedder Niels Bjerre. Min far hed Niels Bjerre. Min farfar hed Niels Bjerre. Og jeg er født og opvokset på Niels Bjerres vej, nummer 5. Og med det vil jeg bare sige, at jeg er rundet af landbruget. Og det, der var en stor gård i min fars tid, blev til et middelstørrelse landbrug i min fars tid, og jeg har så valgt ikke at overtage den. Og jeg står herude noget som helst vemod og siger det her, fordi den lille købmand er også væk. Og jeg synes faktisk, I gør det fantastisk godt. Det er måske nogle af jer, der har overtaget den. I hvert fald ved jeg, at det går udmærket for ham, der har overtaget den fædrende gård derhjemme på Niels Bjerres vej, og jeg fryder mig over det. Jeg gjorde så noget andet. Jeg tog ind på Landbrug Højskolen, hed det dengang, og fik en uddannelse til agronom. Og så er det jo så af den vej, at jeg nu i dag har fået lov til at stå her foran alle jer. Jeg gør det på vegne af Dansk Planteværn, som er en brancheforening af alle planteværnsfirmaerne, i hvert fald stort set alle planteværnsfirmaerne her. Og vi fik invitationen på grund af, at vi har holdt det her indlæg på Plantekongressen i Herning. Dengang stod jeg her sammen med direktøren i Dansk Planteværn, hun hedder Tanja. Hun er både langt yngre end mig og langt kønnere end mig, og vi stod der sammen, og vi har også inviteret begge to, og vi måtte godt stå heroppe på scenen begge to, men hun kunne desværre ikke i dag, så derfor må jeg så nøjes med mig, og det betyder så også, at det bliver nok i højere grad den del af præsentationen, som jeg havde, end det var Tanjas del. Faktisk så skal jeg nu i løbet af en halv times tid lige køre jer ned igennem sådan både, hvad mener I egentlig? Og det er sådan med en bred pensel, der har vi faktisk spurgt jer landmænd om, hvad er det egentlig, I mener? Så for at I kan holde jer vågne her, så har vi også lige en lille quiz. Og så havde vi på Plantekongressen sådan et stort bagtæppe med pesticider i medgang og modgang. Og der laver vi så lige et par nedslag, den grønne revolution, tidligere tiders brug af sprøjtemidler, rester i fødevarer og grundvand. Og hvad byder fremtiden så på? Erling Bonnesen var faktisk inde på det lige før, men det er sådan flowet i det her. Vi har jo spurgt jer, hvor føler I jer dårligst klædt på til at tage debatten? Og det er omkring grundvand, det er omkring miljø, og det er omkring fødevaresikkerhed. Så det er også de tre nedslag, vi har lavet. Vi har også lige spurgt, jamen, hvem vil du egentlig gerne have den her information fra? Og det vil du gerne fra landbrugsorganisationer. Vi er i en i dag, planteværnsbranchen og grovvareselskaberne. Så det er jo dejligt at vide, at vi også har lidt venner, at vi ikke er alene, at jeg ikke er alene skal løfte den her opgave, men at der er mange, der skal sige det. Og jeg vil sige det allerede nu, jeg er fuldstændig klar over, at jeg står og prædiker til de indviede. Jeg er i det, jeg kalder venneland. Men det har også en værdi, fordi I skal alle sammen ud og snakke med jeres nabo. Nogle af jer sidder i bestyrelse rundt omkring. Nogle af jer har børn i skolen. Nogle af jer ser i sportsforeninger og andre steder. I bliver udfordret alle steder. Så hvis noget af det, jeg siger, kan bruges i den her sammenhæng, så kan vi få ringene i vandet til at brede sig. Det sidste var sådan set, hvordan vil du så gerne høre det her? Og så er det jo helt fantastisk at blive inviteret ind i en forsamling, via fysiske møder. Det vil jeg bare lige sige til jer, det, til jer, der ikke kan læse sliden, så er det det, I allerringst vil have. Hvorimod jeg gerne vil have det på små, lette videoer. De findes også derude, men jeg er alligevel glad for at være blevet inviteret i dag. Så er der lige en lille quiz her, som så er kravværdien for drikkevand er på 0,1 mikrogram per liter. Det har I alle sammen hørt rigtig mange gange. Men det er i virkeligheden bare en talstørrelse, hvis ellers vi er enige om, at 1 liter vand vejer omkring 1000 gram, så bliver det her til en talstørrelse. Og hvad svarer den så til den størrelse? Og nu er det sådan, jeg har givet jer tre muligheder for svar, så I har 33% mulighed for at svare rigtigt. Så ud af et liv på 80 år, hvor meget svarer det så til i tid? Og så skal I bare række hånden op, når jeg siger det rigtige tal. 0,2 sekund. 2 timer, 2 måneder,
Altså for det første, så var det ikke jer alle sammen, der rakte hånden op. Der, så allerede der er det jo galt. Der var faktisk flertal for det rigtige. Det er 0,2 sekund. Så er der i dag i gennemsnit 6 kvadratmeter aktiv landbrugsareal per indbygger i verden per dag. Hvad er tallet for Danmark? Er det 6? 12? 18? Ja, nu begynder jeg at vågne op, det ved jeg altså, men der var klart, klart flertal for 18 her. Og så bliver jeg nødt til at ty til Niels Hausgaard jo, om de flest er de bedst. Eller bare de flest. Fordi det rigtige, det er altså 12. Nå, i Tyskland er antallet af godkendte aktive stoffer 263. Hvad er tallet i Danmark, jævnfører EU's pesticiddatabase? 132. Ja, nu begynder jeg at stemme med jo. 148. Og 164. Ja, I er lige en anelse for pessimistiske, vil jeg sige. Det rigtige er så 148. Der var igen ikke flertal for det rigtige. Så når man nogle gange er lidt i tvivl, så afholder det jo ikke en fra at stemme i det her. Ja. Så nævnte jeg, at vi har lavet sådan et fint bagtæppe, der hedder pesticider i medgang og modgang, og det er helt bevidst, I ikke kan læse alle nedslagene her, så det skal I slet ikke prøve på. Men det fik vi faktisk rigtig meget ros for. Vi har lavet sådan en tidslinje over udviklingen, og vi har ikke bare taget alle de gode begivenheder, vi har såvel også Carson og The Silent Spring og alle mulige andre nedslag, som I bestemt har haft stor betydning for os i det her. Men vi laver så et par nedslag på linjen, og siger den grønne revolution. Alex van Vanopslag, var det sådan, det skulle siges i øvrigt, var selv inde på, her er et fint billede, måske er det ikke alle af jer, der ved, hvem det er, det er Norman Borlaug. Han var, det er ikke alle danske skolebørn, der ved det, det kan jeg bare sige med sikkerhed, men i virkeligheden, så var han jo med til at redde rigtig, rigtig mange mennesker. Han fik også Nobels fredspris i 1970, redde dem fra sult. Og det gjorde vi jo blandt andet med planteværnsmidler, med gødning, med forædling, bedre teknologier, bedre vanding, bedre maskineri, alt sammen på det her. Og nu er det så, når vi nu snakker fakta, så kan man jo tage det, jeg kalder det aktive landbrugsareal i verden. Det er en kendt størrelse, og når jeg siger aktive landbrugsareal i gamle dage, så var det sådan noget med under plov. Eller i omdrift. Jeg vil bare lige sige til jer, nu handler det her om dialog med samfundet. Og snakke om et eller andet i omdrift, det går altså ikke. Så aktiv landbrugsareal, det er bare der, hvor der rent faktisk foregår noget. Det kører bedre på engelsk, det er det arable land. Så har jeg jo i rigtig mange år rejst rundt med det her budskab. Borlaug havde jo præcis det samme. Jeg har også mødt nogle af jer, der er gået på landbrugsskole i 1960'erne. Der fik de det samme at vide, at der bliver flere og flere mennesker i verden, dermed bliver areal per indbygger mindre og mindre. Nu har vi jo så kaldt det at være klædt på til dialog. Og så vil jeg bare lige sige, der har jeg rejst rundt i rigtig mange år og snakket om hektar per indbygger. Her fra Danmark, og det mener jeg ikke på nogen måde nedsættende, de er bare ikke med på, hvad en hektar er. Så prøver jeg at regne det op til fodboldbaner, eller parcelhusgrunde, og det kører, altså, vi er ikke rigtig i dialog, vi får ikke rigtig forståelsen for det her. Så nu tager jeg så arealet, det aktive landbrugsareal i hele verden, dividerer med alle de mennesker, der er i verden, og så dividerer jeg med 365. Så kommer jeg ned i kvadratmeter per indbygger per dag. I 1950, der var der 15 kvadratmeter per indbygger per dag. I dag er det tal faldet til 6. 6 kvadratmeter per indbygger per dag. På de 6 laver vi mere mad, end vi gjorde i 1950 på de 5. Det er en succeshistorie. Det er lige præcis den succeshistorie, jeg stod og snakkede om før. Og i år 2050, så skal vi ned på 4,8. Det er ikke en dommedagsprofeti, jeg står her med. Fordi på sådan en god dansk hvedemark, og 4,8 kvadratmeter, der kan man faktisk lave 9 brød. Og der er ingen mennesker, der spiser 9 brød om dagen. Så nogle af dem kan I godt fylde i en gris, så kan I få lidt skinke. Nogle af dem kan I sælge til Carlsberg, så kan der også blive lidt øl. Og skulle nogen af jer vil have en ny bomuldsskjorte, en ny og en, så bliver der også plads til det, men forudsætningen for det,
er, at vi er effektive på de her 4,8 kvadratmeter. Og det glemmer man rigtig, rigtig tit i den her diskussion. Fordi den reelle diskussion er jo, hvad skal vi gøre på de 4,8 kvadratmeter? Når jeg så fremturer med det, så er det min oplevelse i hvert fald, at jeg kan se i øjnene på folk, ja ja, altså, hvad kommer det mig med? Fordi det er jo bare fordi, de bliver så mange nede i Afrika eller i Asien. Det har jo da i hvert fald ikke noget med Danmark at gøre. Ja, det kunne da nu faktisk godt være, at det havde noget med Danmark at gøre også. Så nu har jeg bare taget de samme kurver igen og lavet dem for Danmark i min levetid. Og den sorte kurve, det areal per indbygger per dag i verden, det er faldet meget markant. Den røde kurve, det er kurven for Danmark. Den er faldet fuldstændig parallelt. I min levetid er vi blevet 20% flere danskere. Det er vi, fordi vi lever længere. Så bliver vi flere. Det er en god historie. Der er faktisk nogen af os, der er rigtig glade for det. Og når jeg kigger ud i forsamlingen her, så er vi faktisk mange, der skal være glade for det. Fordi den gennemsnitlige hårfarve blandt bønder, den er jo grå. Men der er en anden interessant ting i den her kurve. Det er, at oppe langs den danske, der er det Finland, og den gule, det er Sverige. Og de der to lande, de er faktisk ikke selvforsynende, på trods af, at de har mere areal per indbygger per dag, end gennemsnittet i verden. Så det er ikke helt ligegyldigt, hvor de her kvadratmeter ligger henne. Det jeg så møder derefter altid, det er, jamen jeg har jo ikke forstået en klap af det her. Vi skal jo bare holde op med at spise kød, og så skal vi jo være økologer alle sammen. Og jeg vil lige skynde mig at komme med en disclaimer her. Det her er ikke et spørgsmål for eller imod økologi. Ja, vi vil rigtig gerne hjælpe alle landmænd med at blive mere effektive. Det næste her er bare et billede på, jamen hvad betyder det, når udbytterne de for eksempel går ned? Fordi lad os så sige, nu spiser vi så noget mindre kød og gør det økologisk. Så fandt jeg et studie over tyske forbrugere, gennemsnitlige tyske forbrugere. Og når de er tyske, så er det fordi, jeg kan ikke finde noget dansk studie. Det er ikke et eller andet, jeg har plukket ud. Så en gennemsnitlig tysk økologisk forbruger versus en gennemsnitlig tysk forbruger. Hvilket CO2-aftryk sætter han? De har skruet ned for deres kødforbrug 20-40%. Men når du skruer ned for dit kødforbrug, så spiser du noget andet. Det andet afsætter også et aftryk. Så på CO2-siden, så betyder det ikke noget som helst. Det er det samme. Men det antal kvadratmeter, du har brugt til at lave det, er steget rigtig, rigtig voldsomt. Det var jo sådan set også okay, hvis alle de der kvadratmeter var der. Men i Tyskland, der findes de der kvadratmeter slet ikke. Så lige nu har jeg lavet en rigtig god business case for økologisk landbrug i Danmark. Det er fint. Der skal i hvert fald, altså man kan bare retorisk spørge, hvor er det, det skal laves. Det er helt åbenbart ikke i Tyskland. Det er jo også mere, end der er i gennemsnit i verden. Så helt ærligt, vores levestil sætter aftryk alle mulige steder. Det synes jeg bare er tankevækkende. Tidligere tiders brug af sprøjtemidler, det er der, jeg er på hjemmebane, vil jeg bare sige. Fordi når jeg kigger tilbage på min barndom og ungdom, det var der ikke engang, der var ukrudtsmidler til. Det var sådan nogen, der ville noget. De havde dødningehuder på. De havde hver anden DNOC og dinosefer, de var gule. Gårdspladsen blev gul. Min fars arme blev gul. Hunden blev gul. Og katten vel var klog nok til at stryge væk. Og alligevel, så er det faktisk sådan, at de der bønder, der i min optik i dag, havde det, jeg vil kalde lemfældig omgang med farlig kemi. De lever længere end andre erhvervsgrupper. Og det har jeg faktisk, og det har jeg Danmarks Statistik. Det er derfor, vi sidder her i dag. Ja, så det gik måske ikke så galt. Det er ikke en opfordring til at gøre det her. Og så kan jeg ikke lade være med i den her forsamling også lige at spørge ude i salen, hvor mange af jer har hakket roer? Hold da op! Ja. Hvor mange af jer savner det? Nej, der er nogle enkelte farisæere her.
Og I er så med til at ødelægge min statistik. Den blev ødelagt allerede i sidste uge, hvor jeg var sammen med nogle kartoffelavle. Der var der også to farisæere til stede, der savnede det. Så nu kan jeg ikke længere rejse rundt og sige, at jeg har ikke fundet den endnu. Men jeg har ellers let med lys og lygte efter nogen, der savner det. Grunden til, at jeg siger det, er, jeg var begejstret dengang, man opfandt nogle ukrudtsmidler, der kunne holde romarken fri for ukrudt. Med 12 meters arbejdsbredde og 7 km i timen, og jeg kunne bruge tiden på noget, der var langt, langt mere fornuftigt, end at hakke roer. Jeg var begejstret. Den begejstring skal I ikke forvente, at jeres nabo har. Så når I skal omtale pesticider, så skal I bare vide, at de er ikke lige så begejstrede for det her. De har ikke set lyset i, hvorfor er det her nu en god ting. Så skal vi ikke, så prøver jeg at finde et eller andet billede, hvordan I kunne komme i snak med jeres nabo. Og igen, disclaimeren er, at det her det er ikke forladet mod økologi. Det var bare en artikel fra Økologisk Forskningscenter Aarhus Universitet, der hedder De Skønne og Besværlige Æbler. Og så har jeg fremhævet lidt af teksten, og måske kan I ikke læse det, men det, det i virkeligheden siger, det er, hvis du er hobbyavler og gør absolut ingenting ude i din æbleplantage, så får du 2 tons æbler på en hektar. Hvis du så er professionel økolog, og bruger de midler, der nu er tilladt i økologi, så får du 10 tons æbler på en hektar. Det er faktisk en imponerende udbyttestigning. Og hvis du er professionel, konventionel avler, så får du 30 tons æbler på en hektar. Min påstand er, at herre fra Danmark, de er rystende ligeglade med den her historie. Så jeg gjorde en ting til. Jeg sagde, hvis nu hver dansker gerne vil have et æble om dagen, og vi har 30 tons æbler på en hektar, hvor mange hektar æbler skal vi så have i Danmark? Så skal man have 6.000 hektar æbler i Danmark. Vi har omkring 11-1200. I kan få et æble hver femte dag. Ja, så kan vi jo forlange, at de skal være økologiske. Så nu skal vi have 18.000 hektar æbler i Danmark. Der er 350. I kan få et æble hver anden måned. Måden, man løser det her på, det er ved at importere nogle æbler. Jeg diskuterer det her med Coop, så det er ikke nogen hemmelighed for dem heller. De løser det fint. De importerer bare nogle æbler, og hvis det er øko, så har de fået så meget kår, at det er et problem der, hvor de bliver dyrket. Og igen spørger jeg bare retorisk, om vi nu er kommet til at gøre det til en bedre verden eller en ringere. Nogle gange skal vi have lidt tal og lidt skala på det her. Hvor er det, det kommer fra? Fordi dem, vi snakker med, de er jo vant til at gå ned i Føtex eller Bilka, eller Irma for den sags skyld. Og der er jo ikke nogen, der har nogen som helst forståelse for, at der kunne komme til at mangle noget. Men jeg håber, at æbleeksempel kunne bringe os lidt på vej i det her. Så bliver de altid bekymret for, at så er der jo rester. Så er der rester i de her fødevarer. Er det nu ikke også farligt? Og der vil jeg også så bare lige sige, nu er jeg i en forsamling. Rigtig, rigtig landbrugsfaglig forsamling. Der er noget, der hedder en MRL-værdi, en Maximum Residue Limit. Og så vil jeg bare bede jer om lige at forklare mig, hvordan kommer man frem til det. Det tror jeg faktisk ikke, der er ret mange af jer, der rækker hånden op til, og i hvert fald ikke, hvis vi skal være hjemme i dag. Fordi det er ret komplekst, men det er vigtigt at forstå, hvordan man kommer frem til den her. Og det gør man i to spor. To spor. Først tager man sådan det toksikologiske spor, så tester man det på dyr, rotter, i doser, og nogle af de her doser skal have effekt. Så tager man den højeste dosis, hvor der ingen effekt er på de her forsøgsdyr i hele deres levetid. Så dividerer man det med 100, som er en safety factor. Og så kommer man til det der acceptabelt daglige indtag. Det vil sige, det du kan spise hver dag i hele dit liv, uden det er sundhedsmæssigt betænkeligt. Nå, men så må det jo være grænseværdien. Nej, det er det ikke, for vi gør lige en ting til. Vi tester det ude i marken, sådan som det skal bruges med god landbrugsmæssig praksis. Og så ser vi efter, hvor meget er der så. Og det er som regel meget mindre. Og så er det dernede, vi sætter grænsen. Og for at forstå det, så prøver jeg lige at lave et eksempel i kartofler. Så nu tager vi en sæk kartofler, der alle sammen indeholder helt op til den grænseværdi, der må være for eksempel glyfosat i kartofler. Så skal du spise 70 kilo kartofler hver evig eneste dag. Og så er det stadig ikke sundhedsmæssigt betænkeligt i forhold til resten af glyfosat. Jeg vil sige, du render ind i nogle andre problemer, men længe inden. Og det gør du også med naturstoffer, der er inde i kartofler. Men det er da værd at vide,
at der er rigtig, rigtig store sikkerhedsmarginer indbygget i det her, og det er ikke rigtigt, at vi ikke også ser efter summen af rester, eller det, man ofte kalder cocktail-effekter, vi ser efter. Og der er ikke noget at være bekymret for i den virkelige verden, men det kunne da være, at det var godt nok lige at kunne forklare, hvordan kommer man overhovedet frem til det. Det sidste, det er så grundvand. Det kommer vi også. Det kan vi simpelthen ikke komme udenom. Det er et rigtig, rigtig dansk fænomen. Og igen, 0,1 mikrogram per liter. Det er altså en meget, meget lille størrelse. Nu fik I det før i sekunder ud af 80 års liv. Så vil jeg prøve med en til, fordi det er ikke alle de her billeder inde i hovedet af folk. Vi er ikke alle sammen ens. Men 0,1 mikrogram per liter, det svarer til 4 millimeter ud af 40.000 kilometer. 4 millimeter ud af ækvator. Og hvor vil jeg hen med det? Nogle gange så bliver jeg klogere af at stille det modsatte spørgsmål. Det jeg kalder det modsatte spørgsmål. Skal vi holde op med at måle? Nej. Det tror jeg vi alle sammen vil svare nej til. Skal vi holde op med at udvikle målemetoder? Nej. Men når man har svaret nej på de to spørgsmål, så må det også være rimeligt nok at diskutere størrelsen af det vi så finder. Og hvad betyder det? Og så er det måske værd at vide, at 4 mm ud af ækvator, det er altså ikke der, hvor du skal være allermest bekymret i hele verden. Og nogle gange, så er vi altså nede og lukke boringer på 0,4 mm ud af ækvator. Finder man så noget andet i grundvand også, hvis man kigger efter? Ja, det gør man. Her er en europæisk grundvandsundersøgelse. Og det stof, man finder hyppigst, der er også danske tal inde i de her. Det stof, man finder hyppigst, det hedder DEET. Det er myggebalsam. Det næst hyppigste, man finder, det er koffein. Det stammer altså fra menneskelig aktivitet. Der er nogen af jer, der har, om jeg så må sige, urineret ude i naturen et eller andet sted. Så kan vi måle det i grundvandet. Det næste, det er fluorforbindelser, og så atrazin er et pesticid. Og jeg vil godt lige understrege, at jeg står ikke her og argumenterer med, at fordi du kan finde koffein i dit grundvand, så skal du også acceptere pesticider. Det jeg siger, det er, vi bliver altså nødt til at stille dem op i en lang række. Hvad er det, vi finder? Hvad er det for nogle størrelser, vi finder? Hvad er det, vi skal være bekymret for? Så må vi arrangere alle dem, vi er mest bekymret for, ude til venstre. Og så dem, vi er mindst, ude til højre. Og nu kan jeg ikke huske, hvem der sagde, men jeg tror faktisk, at jeg vil gentage det her. Jeg er ikke sikker på, at det er glyfosat, der kommer for os på den her nærmere tvært imod. Så igen bliver vi nødt til at have en lidt mere holistisk tilgang til det. Fremtiden, der vil jeg lige runde af, og det er også slutreplikken for mig, men der kommer jeg lige lidt rundt om udvikling af kemi, biologiske midler og digitalisering i det her. Så udvikling af kemi, det er en frygtelig slide den her, men jeg synes den er ret god. Fordi, nu nævnte jeg DNOC før, gule midler. Tilbage i 60'erne, der var det et almindeligt ukrudtsmiddel, som blev brugt med omkring 2 kilo aktivt stof på en hektar. Hvis vi nu sammenligner det, i øvrigt skal jeg da lige sige til jer, der bliver målt DNOC i regnvandet i Danmark, der regner ned med DNOC gule midler. Og da jeg opdagede det, så tænkte jeg, hvad er det for en bundevand, der overhovedet kunne drømme om at bruge det her? Og bare roligt, det er ikke jeg. Det er os alle sammen. Når I nu kører herfra i bil, og det er de fleste af jer stadigvæk, så udleder den gas gennem udstødningsrøret op igennem atmosfæren, det danner DNOC, vi kan måle det i regnvandet. Skal vi være bekymret for det? Nej, det tror jeg simpelthen ikke, men vi kan måle det. Det har I bare ikke hørt om. Derimod har I hørt om noget andet, der kunne finde, også i regnvandet. Nå, det var et sidespring i øvrigt. 2 kilo per hektar. Hvis jeg sammenligner det med det, jeg vil kalde moderne minimiddel, der bruger vi 5-10 gram. Det er en forbedring med en faktor 400. Hold da op ved jeres nabo og sige, det må godt nok være giftigt, hva'? Fordi hvis man nu kan gøre det 400 gange mindre, så må det jo være meget mere giftigt. Nej, det er faktisk lige tværtimod. Det er meget mindre giftigt, det er faktisk en faktor 100. Mindre giftigt, så lidt kægt, så vil jeg jo sige, at vi har forbedret det her 40.000 gange. Miljøprofilen har vi også forbedret. Jeg er sikker på, at vi kan godt finde en eller anden parameter, hvor vi stadigvæk må for eksempel lidt vandplanter eller lidt andet. Der tror jeg, minimiddel det tager hårdere fat. Og effektspektret, der vil jeg bare kigge ud på alle jer. I min optik er det blevet meget bedre.
end det var dengang. Det vil jeg i hvert fald stå på mål for. Og vi fortsætter ned ad den her vej. I vil også i fremtiden få nye midler, som er bedre end dem, der var i går. Hvis ellers vi får lov til at få dem registreret. Det er, men vi går videre ad den her vej. Jeg vil bare sige, jeg tror ikke, at jeg vil stå her og sige, at det bliver 40.000 gange bedre igen. Men vi laver forbedringer konstant. Det er sådan nogle firmaer, som også I skal kigge på i den forbindelse. Så snakker jeg om biologiske midler. Og der har jeg rejst rundt i rigtig mange år og snakket med landmænd, og så snakker vi merudbytte, netto merudbytter, hektokilo per hektar, og her får Danmark er ligeglad. Så nu fandt jeg et eksempel, hvor vi lige prøver at vende en af de her forsøg lidt op, sådan at jeg håber, det resonerer med en forbruger. Og eksemplet er ret simpelt. Vi har en ferskenavler i Spanien. Han vil gerne producere 100 kilo ferskner, som han kan sælge salgbare varer. Så kan han vælge at gøre absolut ingenting ude i sin ferskenplantage. Så skal han lave 213 kilo ferskner, for at der er 100 kilo, der er salgbare varer. Jeg vil lige spørge mig at sige, det er ikke kosmetiske skader, vi snakker om her. De her ferskner, de er langt mere lodne, end de skal være. Og I vil ikke spise dem, og I skal ikke spise dem. Det vil være en rigtig dum idé. Så kan han købe svampemidler fra sådan nogle firmaer som os. Almindelige kemiske svampemidler, så skal han kun lave 152 kilo ferskner for at have 100 kilo, han kan sælge. Hvis han så oven i det program af almindelige svampemidler lægger et af vores nye biologiske midler, så skal han kun lave 110 kilo ferskner for at have 100 kilo, han kan sælge. Og jeg tror faktisk, både herre fra Danmark og herre fra Spanien, for den sags skyld, godt kan se, at det er det, jeg vil kalde en mere bæredygtig udnyttelse af plads, energi, gødning, vand, i det hele taget. Så øv jer lidt en gang imellem i at vende nogle af jeres oplysninger, sådan at de resonerer med forbrugeren og ikke inde fra jeres liv. Jeg vil bare sige til jer, Septoria, hektar, RTK, GPS, den slags ordvalg, så er I stået af i dialogen med samfundet. I bliver nødt til at finde på nogle lidt mere ordrette på det her. Sådan nogle eksempler her, tror jeg, og jeg kan se det. Jeg så det faktisk på plantekongressen. Der var allerede nogle ændringer, der går lidt i den her vej. Hvor meget mindre plads skal vi faktisk bruge for at lave det her ved, hvis vi brugte det? Så vi er på vej. Det her var et eksempel på noget af det, fremtiden bringer. Bedre kemi, bedre biologiske midler. Og så kommer vi også til en digitalisering af landbruget. Det er allerede godt på vej. Jeg kigger ned her på Troels. Men hvis man nu tænker sig, at man havde kameraer derude, der kunne sige, lige præcis her er der en ubrugsplante, den skal have lige sådan her, så kunne man jo nedsætte forbruget af pesticider rigtig, rigtig meget. Det her, det er optimering af noget teknologi, vi sådan set allerede har. Det er bare at slutte kameraer til og få det til at spille. Sådan. Det vil jeg sige, det vil jeg kalde optimering af noget kendt. Så kunne vi gå ind på den enkelte kvadratmeter og sige, hvis vi nu har plantet den her sort, den her genetik, som på det her tidspunkt af året nu har sådan en bladmasse, skal vi så vækstregulere den, eller skal den have noget mere gødning? Så trækker vi lige pludselig alle data, både noget satellitdata og noget, du har fra din jord, og noget, du ved, du har kommet ind i form af en sort, ind og kobler med noget af det her. Så går vi i min optik skridtet videre. Det er vi også involveret i, det er alle vores, mange af vores firmaer er dybt involveret i det. Og så tror jeg, at der er nogle steder, hvor vi slet ikke har set andet end begyndelsen endnu, hvor der også kan være nogle helt nye forretningsmodeller. Jeg tror, at digitaliseringen i fremtiden gør, at I, indtil nu har vi jo for eksempel sagt til jer, at hvis I nu gør sådan her med sådan et svampemiddel, så vil I nok få omkring en 10-20% mere udbytte ud af det. Det kommer jo til at kunne se ind på jeres egen mark, i jeres helt anden egne opgivelser. Og kunne man tænke sig, at man delte noget af risikoen i det her? Ja, det kunne jeg da godt se nogle modeller på. Vil nogen være interesseret i det? Ja, måske. Men jeg kunne godt se nogle nye forretningsmodeller, hvor man deler risiko, eller sælger et resultat, men sælger en ren magt. Så har vi lige pludselig samfaldende interesse i at bruge så lidt som muligt. Sådan nogle ting kunne jeg godt forestille mig, at fremtiden bringer. Så store firmaer, som jeg jo lige set repræsenterer her, er på vej ned af de her tre spor. Men det vil jeg bare sige,
Tak for opmærksomheden og god dialog, og skulle det give anledning til nogle kommentarer og spørgsmål, så står jeg også på mål for dem. Og giver med et ordentligt bifald.